Hallo og velkommen tilbage til kanalen. Vi er i gang med noget Totally Accurate Battle Simulator Taps, som det også hedder. Jeg fik øje på det her via Xbox Game Pass, som jeg har, og der valgte jeg simpelthen at downloade og sige, nu det her, det bliver nødt til at prøve. Det ser for griner ud, det ser for mærkeligt ud samtidig. Så skal vi bare gå i gang? Vi går i gang. Jeg ved, jeg har været i gang med adventure her, der hedder Oh No Run Away. Det er den næste, jeg er i gang med her. Og jeg ved ikke, hvad det er for nogen. De ser ikke særlig pæne ud. Så vi skal have et eller andet, der er vildt. Ja, vi skal have noget, der er vildt. Vi skal have nogle ridder. Det er det, vi skal have. Vi skal have nogle ridder. Nej, det skal vi ikke. Hvad har vi ellers? Hvad har vi? Vi bør jo koste for meget. Jeg har kun 300 at gøre godt med. Stonecaster. Bowmage. Ja. Vi tager en Bowmage. Og se hvad han kan. Skal vi bare tage besiddelse af ham? Det var nemt. Hold da op. Det var da vildt nemt. Men lad os da bare gå videre. Skal det ikke for det? Godt, så hvad har vi her? Det ser vildt ud. Vi skal have par katapulter, skal vi ikke det? Vi skal have nogle katapulter, der kan give den smadret her fra siden af. Og så skal vi have en ridder eller to. De kan godt være hardcore. Vi tager tre af dem. De plejer at være gode. Vi skal have nogle archers. De skal assistere jo. Ordentligt strive af dem. Så starter vi, så ser vi. Vi ser. Det er ikke sikkert det er rigtigt, det jeg gør her, men lad os se. Der røg det der godt nok lige en tur i vandet, der var. Og ridderne, de går bare mok. Ja, kan du ligge derned? Se, sådan skal det være. Hvad er de? Hvad har I to gang i? Nå, okay, det er lige meget. Videre. Vi skal se, hvad vi også kommer op og slås imod her. Skal vi se, hvad har vi her? Jeg kører lige ned og se, hvad har han. Okay. Hvad har jeg, der kan klare ham? Hvad har vi, der kan klare ham? Spearthrower, han er for dyr. Klopper. Hvad har vi ellers? Vi har nogle ancients. Shield barrier, det er en viking. En headbutter, ja okay. Og måske ikke det fedeste. Samurai, han er for dyr. Har nogen fra renaissancen, der kan bruge en maler? Ej, jeg tror det næppe. I don't think so, man. Ja, yeah. Okay. Der er ikke andet for at bare prøve. Ham der, hvor han går rundt, de er rundt. Kan ikke finde hinanden. Er der noget herinde? Kan lægge dig. Det gør ondt. Det kan jeg godt gøre bedre. Jeg kan godt gøre det bedre. Det er bare roligt. Nej. Ja, kom du herned. Au! Den sad sgu lige ægget, den der ding dong der. Au. Godt så. Jamen er det ikke bare en klopper mod en klopper, helt ærligt. Ja, kom du herned. Jamen så kom du herned. Okay. Arne, jeg ved noget, jeg kan ikke engang se det. Jeg tror simpelthen, han faldt i døden. Ha! Det ser sådan ud, hvis man kan se ud i en tid. Han har bare brækket ryggen, mand. Kan du lære det, mand? Jeg kommer her, tror du, Frederik. Hvad er han for en, ham der?
Hvad er han for en? Det er en høretyv, mand. Eller hvad man kalder ham. Godt så, lad os se her. Hvad har vi brug for? Vi har brug for nogle archers. Og en par ridder. Og den der. Det burde være rigeligt. Åh, der dukker folk op der. Nå, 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 nå. Kan jeg komme væk fra min ben, mand? Kan du komme væk? Gå væk. Kan I komme væk fra vores ben, mand? Yes! Sådan! Sådan skal det være. Lige i fjeset, du. Right in the face, som man siger. Right in the face. Tak. Sådan der. Wow. Ja, det er nemlig rigtigt. Hvad har vi her? Det er sådan... What? Okay. Ja. Mhm. Jamen, ikke bare en her ridder, vi skal have her. Det var altså ikke en hel her ridder. Og nogle squares. Jeg ved ikke engang, hvad det er. I don't even know, man. Det er ikke engang nok, det der. Der røg den ene ridder. Og den ene square, han kæmper alt, hvad han kan. Au. Ej, det var ikke godt nok. Det var ikke godt nok. Clear. Han kan det pulle ham. Hvad har vi så 500 tilbage? Hvad har vi her? Ja, okay. Vi prøver et eller andet. Hvad gør han så? Ja, hvad vil du gøre? Sådan. Han skal da ikke gøre. In your face. Sådan. Kan du slutte ind der? Ja, det kan jeg da godt. Vi prøver da bare igen. Skal der ikke være der? Vi skal have mere. Vi skal have noget mere. Hvad er det? Hvordan er det lige ser ud? Det er vikinger. Okay, okay. Okay. Piratkaptajnen skal vi have i hvert fald. Og så skal vi have nogle... Hvad skal vi have? Okay, de har vikinger. Så skal vi også nogle... Vi skal også have vikinger. Og har vi mere? Har vi råd til archers? Der har vi. Bare en hel strive af dem. Det er det. Åh, nej. Åh, ja. Hvad sker der lige der? Berserker, mand. Skyd ham dog, mand. Au. Det var ikke så godt. Kan jeg sætte ham måske lidt længere frem? Jeg ved ikke. Hvordan? Skal vi lige se, hvad skete der her?
gemsbid, men det er helt vildt. Shushu. Åh, hvor er det godt. Hvad har vi nu? Hvad er det? Det er en mand med en greve. Jamen er det ikke bare der, vi siger, jamen det er fint nok. Skal ikke være det? Skal slet ikke være det? Det var nemt. Godt, så lad os se her. Hvad har vi her sidst her? Den sidste kamp. Hvad har vi her? Det er en... Yikes. Jeg har brug for noget, der kan... Jeg har brug for en kanon der, og jeg har brug for en kanon der. Hvad har vi ellers brug for? Så har vi brug for... Jeg har brug for noget, der har sådan... Der har langt... Ancient, hvad er det for? Ja, så er der en der. Åh, så skal vi have nogle... vi skal have en enkelt piratkartegn. Bare lige for at blande det hele, altså. Det sker der jo ikke noget ved. Og nogle farmers her. Altså, bare lige for at holde det i samme familie. Åh, kommer jeg ned her og kigger. Der er gang ind her noget. Sådan. Der fløj hovedet næsten af ham, hva? Sådan. Den sidste. De to sidste. Sådan. Og ja. Alt kaster sig bare op i hovedet på ham. Lad os være det med, mit svær. Og ja. Sådan. Ja. Det var ikke helt så ringe endda. Det er ikke så ringe endda. Jamen med det, der vil jeg håbe, at I gider at følge med her i den her nye lille ting med tabs. Jeg har valgt at prøve at spille lidt. Så husk at trykke på like-knappen dernede, og subscribe på kanalen, og tryk på klokken, så I kan få notifikationer, når der kommer nye videoer her på kanalen. Og med det, der vil jeg sige, jamen tak for den gang. Vi ses derude. Vi ses i fremtiden. Det bliver fedt.